Ring, ring. Ja, chefen fra chokoladefabrikken. Det er Chris. Ja, det er så, jeg kommer på arbejde i dag, chef. Hvorfor kan du ikke komme på arbejde i dag, Chris? Det er fordi, jeg lige har været på jagt, chef. Så skød jeg en stor zebra, chef. Jamen, de findes jo ikke i Danmark. Nej, men jeg var også på tur i Zoologisk Have, chef. Så fik jeg en bøde, chef, og den er så nødt til at afstraffe inden i Zoologisk Have, chef. Jamen, Chris, hvad er det, du har? Hvordan afstraffer du den? Jamen, jeg skal have zebra for en dag, chef. Jeg er tvunget og alt muligt. Jeg skal spise græs og spise hoppe og så, chef. Jeg kommer på arbejde i dag, chef. Jamen, Chris, du skal på arbejde. Nå, men, du ringer på døren, chef. Nu ringer jeg. Det er nogen fra NATO, chef. Jeg er blevet indkaldt til rumstationen Jugur, chef. Det er jo ikke rigtigt. Jo, det er, du kan selv snakke. Vil du snakke med en af dem, chef? Det er godt, Chris. Chris skal ikke komme på arbejde. Fordi at det er fra NASA, chef. Jeg er ikke kommet på arbejde i dag, chef. Det kan jeg ikke. Fordi jeg har halsbetændelse, chef. Hvorfor sagde du ikke bare det med det samme? Det er løgn, chef. Det er fordi, jeg har stjålet Mona Lisa, chef. Og FBI er efter mig, chef. Så jeg kan ikke komme på arbejde i dag. Du skal have været på arbejde for 2 minutter siden, Chris, så du kan godt trække i røgsene, som man kan sige. Det lyder mærkeligt, chef. Men jeg har også lige taget en bane kokain. Jeg går ikke på arbejde i dag, chef. Du er mærkelig, nemlig. Du skal komme på arbejde nu, fordi så kan jeg slutte på din yderst dejlige tunge. Jeg går ikke på arbejde i dag, du tror mig. Jeg ringer til politiet lige om lidt, chef. Jeg sutter på din tunge. Og din lille finger. Det lyder godt, det der, chef, min lille finger. Jeg tror, jeg kommer på arbejde med det samme. Og så ses om 3 minutter. Hej.